Goddammit, audience, og i dag skal vi spille Mario plus Rabbids, eller Mario Rabbids, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, Sparks of Hope. Det her er vist nok det første Mario-spil, jeg spiller her på min gaming-kanal i alle de år, jeg har lavet gaming-videoer. Det er venligt sponsoreret, sendt, jeg ved ikke, hvad man siger, af Ubisoft Nordic til det samme, den samme uge, hvor jeg var i København, hvor jeg fik min Nintendo Switch. Der var jeg også til noget juletamtam hos Ubisoft på deres kontor, hvor de så gav mig jeg kunne prøve. Jeg nævnte til dem, jeg havde fået en Switch, og så gav de mig det her spil. Yay! Jeg er god til at forklare ting, især nu, hvor jeg næsten lige er vågnet. Det eneste, jeg lige ved omkring det her spil, det er, at det er sådan lidt Final Fantasy-agtigt med sådan, at i forhold til andre Mario-spil, hvor du selvfølgelig styrer Mario og render rundt på baner og alt sådan ting, det her, det er sådan turn-based combat-agtigt. Jeg prøvede lidt af det til det der Ubisoft-event, og det så egentlig sådan simpelt og fint nok ud. Så jeg har lidt glædet mig til sådan at komme i gang med det. Indtil videre er det meget pænt i hvert fald. Jeg har ikke indtil videre været for sådan imponeret af de fleste Switch-spil. Jeg synes altid, de har sådan lidt PlayStation 2-grafik på en måde. Men når det er i sådan en lille iPad-størrelse-konsol, så kan man sgu heller ikke forvente alverden. Men altså, jeg har dog været tilfreds. Jeg kan godt lide slipset. Og de her kaniner her, de kom frem lige pludselig. Jeg har aldrig ligesom sådan været på Mario-bølgen. Jeg har sådan mere været en PlayStation-guy med Crash Bandicoot og Spyro og så videre, så jeg er ikke rigtig fuldt med i det her univers her. Princess Peach. Mario! jeg ved ikke, hvad jeg skal lave stemmer. Mario! Rabbit Peach! Peebo! I'm so relieved to see you! Og så har vi selvfølgelig billederne nede i teksten, så vi ved, hvem er det, hun snakker om, så detaljeret som det hele er. The rabbits are especially exuberant today. Jeg tror, de er ude af kontrol. De render rundt på vores buske og alt muligt. Someone has misplaced Rabbit Mario's overalls. Og nej, Mario render rundt uden bukser på. They're missing, and he's too embarrassed to come out from that bush he's hiding in. He's afraid to show his boots. Yeah. If I catch the thief who took my overalls, where are they? Rabbit Mario. Men hvor er den rigtige Mario så? Eller det er måske en rigtig Mario, han er bare blevet til en kanin. Can you please look and find Rabbit Mario's overalls? Try checking the trees or the bushes. Consider it done, my beloved princess. We are happy to serve. Hvorfor blev den læst op lige pludselig? Peach, hun sagde bare sådan, og så videre, så den anden. Nå, vi har en Mario i hvert fald. Okay, jeg er Mario, yes! Så spiller vi et Mario-spil. Find Rabbit Mario's overalls, og mit kamera er den her gang i den rigtige ende, gør det. Ja, selvfølgelig, så skal jeg lige finde ud af, hvordan fandt det er. Hvordan gør jeg ting? Controls. Options. Er der ikke lige en... Nej, der er der måske ikke. Jeg skal måske bare sådan... Prøve mig frem. Eller også så kan man måske ikke op. Jeg kan sige ting til gengæld. Jo! Yay! Fuld! Gå med, jeg er fuld. Mario's overalls. People always say to me, move or to look around. No idea why. Åh, så laver vi så meget. Det er ligesom, hvordan man spiller med de her mennesker. Eller de her kaniner. Ever heard the phrase, hold X to boost? Make no sense to me, but what do I know? Hold X to boost. Jeg holder X, men... Jeg siger bare jo, jeg er enig med menneskerne omkring mig, men jeg booster ikke som sådan. Ever heard of the phrase hold... Nå, det var ham der igen. Yeah. Og de to kigger på hinanden. Sådan... Hvem er den rigtige Luigi? Those aren't Rabbit Marios for sure, but I smell something fishy. Ah, fishy. Og der er fisk derovre i baggrunden. These overalls are mine. Check the size on the tag if you don't believe me. Jamen, det er da sat nok. Kan jeg ikke bare give jer mine overalls i stedet for? Shake. Ah. Okay. Der er sådan, jeg synes, der er meget information sådan at tage ind. Lidt på en måde. Goddag. Også den her sådan, rumba, eller hvad fanden den er, som der flyver hen over mig med kaninørerne. Det virker som om, der er et helt univers her, som jeg ikke er blevet introduceret ordentligt i. Min introduktion er som sådan det her. Hvorfor har du en ikke kaninører? Det gad jeg godt, det her. Så, jeg kan stadig godt lide den der busk der. Yay. Se, den der busk, den glower. Hey! An overall nice day.
Giv mig. Sådan der. Nu skal vi bare finde Rabbit Mario. Toad, hvad siger du? Jeg ved ikke, om jeg kan lave Toads stemme. Den har jeg hørt før fra Game Grumps. I heard you! Nej, det kan jeg ikke. I heard... Nej. Han har ligesom sådan en skrigende skinger stemme på en måde. Og jeg kan kun lave Helge stemme. Yeah! I heard you build a new spaceship! Bebo, can I fly it? Det er Toad, hvis han har røget sådan 50 cigaretter om dagen. Shake the bushes, then they're nature's piggy banks. Jeg kan lide den beskrivelse, men det er lidt sent, du fortæller mig det. Jeg har allerede fundet bukserne. Nu skal vi bare lige finde... Rabbit Mario. Hvor er... Han er vel her... Nå, han er derovre. Nå, oh, fuck! Nå! Okay, jeg har stadig bukserne. Ja, fandt. Rabbit Mario. Nu behøver du ikke være nudist længere. Hurry, hand me over my overalls. Et tak ville måske være passende. Ta-da! Back in business. Og en side overskæg, jeg kan godt lide det. Jeg har set figurer med Rabbit Mario, synes de er ret søde. Der burde være et komma der, burde der ikke? Oh, you found my overalls! I stedet for sådan, oh, you found my overalls. Rabbit Mario. Men hvad? Nu sidder jeg her og fokuserer sådan på, hvordan det er skrevet. Oh, Rabbit Luigi siger, oh, you found my overalls, Rabbit Mario. I knew I should have hit them somewhere else. Men så det var... Anyway. Ah, yes. You want to be just like Rabbit Mario, but only one of us can look this good in casual alternative to... In casual alternatives to pants. Ah, gud. I forhold til, at det sådan burde være et børnevenligt spil, så synes jeg, at jeg har svært ved at læse tingene. All well that ends well. Now we can enjoy this beautiful day in peace and harmony, siger Peach. Adventure complete. We can now kick back and relax, safe in the knowledge that everything is under control. Yes, tak for at du læser det for mig. Alt er fint nok, der kommer ikke til at være noget eventyr alligevel. Spil slut. Tak fordi du spillede. Det var de 60 dollars værd. Men så... Og hvem er det du? Og jeg skulle lige til at sige, at jeg holder mig fra at lave nogle tis-jokes, fordi den der gule. Hvad fuck? Hvad fanden er det? Åh, nej! Den smider lakrids. Sov over det hele. Der er meget, der sker lige pludselig, men... Åh, oh, nej. Hvorfor kommer den bare og ødelægger det hele? Nu havde vi lige sådan en god dag. Det må vi gøre noget ved. Hvad? Det ved jeg ikke. Jeg føler, jeg ser en eller anden anime, sådan i episode 17. Kom, tisven. Hjælp os. Og så tror jeg, vi er i gang med det her turn-based tam-tam tingest. Hvordan var det den der tisbag, den lød sådan... Den lød ligesom sådan, jeg tror, Togepi fra Pokémon. Bri! Jeg hørte det bare lige sådan 2 sekunder i hvert fald. Nå. Ja, sikkert. Eller, jeg skal gøre det helt godt nok, men jo. Strike the words casual strong and don't panic. We've got hostiles incoming. Yeah, the shy guy. Kenny, don't get caught out in the open. Move from cover to cover and remember to attack. Selvfølgelig. Vi lykkes alle vores problemer ved at angribe. Here we go. Get behind cover to protect your hero from enemies. While taking cover, you can aim with SZLF. Den der at enemies and hit them while remaining protected. Let's go! Det er det her, jeg mener. Okay. Så hvad var det, jeg skulle? Okay, så sådan her. Nu er jeg coveret. Og så, I guess, jeg kan... Okay. Dial slinger. Fire two protect dials either at one target or two separate ones. Confirm the first target to select a second. Confirm. Og jeg skulle mene, Ubisoft, de gav mig sådan en eller anden sådan collector's edition eller sådan noget, hvor jeg fik... et bedre våben eller sådan noget, så jeg tror, det er derfor, jeg er...
Jeg ved ikke, om jeg klarer mig godt, men... Jeg ved ikke, om man kan skyde sådan to gange, når man sådan lige er gået i gang med det. Så jeg ved ikke, om det her det er sådan en false advertisement, eller hvad man siger. Nå, jamen nu er de jo gemt væk. Men så kan jeg jo være lidt badass her. Og så... Sådan der. Og så sådan der. Hør! Her, yeah! Nej, åh, han er ikke død nu. Nej! Men jeg har ham! Nej, jeg vil gerne løse mine problemer med vold. Prøv at se, jeg har to pistoler, jeg har to skud. En, to. Farvel. Og så tager vi Peach. Husk det, børn, hvis du har mulighed for at dræbe dine fjender. Jeg har ikke lyst til at slutte den sætning. Så bliver forældre bare sure på mig. Hun er da kung fu skills. Hvor fanden skulle bruge vores hjælp til? Åh, nej. Tough egg to crack. Jeg kan godt lide, at vi stadig er oven på den her flyvende ting. Flyver den bare rundt sådan i cirkler, imens at vi prøver at løse problemerne her? Hvad fanden laver Peach og Luigi alle dem nede på jorden i mellemtiden? Står de sådan og skrubber alt det der sorte værk af på... Neutralizing our weapons? Ha! We'll simply rely on our powerful dash move that has saved the day for us during many a battle. Many a battle. Okay, Rumba, lad os gøre som du siger. We can jar those egg-like things loose once they're in your possession. Okay. You can throw them at the creature's orb-shaped yes. eyeball protuberances. It's weak spots. Huh. Så det er en ny måde, ligesom turn-based time. Here we go! Kan hun snakke? Jeg troede ikke, kaninerne de kunne snakke. Nå. Jeg synes, jeg er meget kritisk omkring det her spil. Det er ellers ikke det, der som sådan var meningen. Pick up, og så kan jeg kaste den på den her. Drop. Søger. Ja. Hvor går jeg? Hvad gør jeg så? Enemy turn. Det kan ikke rigtig gå meget længere. Men der er heller ikke som sådan nogen, der kan... skade mig. Åh, ham der. Okay, der. Så sådan her, og så enemy turn. Åh, det er y. Der, der. We should pass turn. I guess, medmindre der er mere, jeg kan gøre. Jeg fik smadret min våben, og så videre. Jeg tror ikke, der er mere. Nej, okay. Enemy turn. Y. Confirm, ja. Yeah. Vent, kunne jeg have skiftet til Mario? Noget siger mig, at jeg kunne have skiftet til Mario. Åh, oh, nej! Åh, oh, hvis jeg klikker ned... Hun står bare derovre sådan... Nå, nope, nej, der er ikke mere, man kan gøre. Mario, han står derovre sådan... Jeg vælger. Nå, men i det mindste, så kan jeg vel... L. Men jeg kan ikke hoppe. Og lad os lige gøre Marios først. Så kan jeg finde ud af resten der bagefter. Yes. Og så pick up... Og så vi siger, jeg ved ikke, hvem du er, men jeg kan ikke lide dig i min kommune. Sådan her. Men vi, altså... Men hende den anden, hun kan komme til den her. Så burde jeg ikke kunne... Det ved jeg ikke. Nu er vi begge to gemt væk i hvert fald, så lad os se, hvad fanden han har tænkt sig at gøre. Y. A. Hit me with your best shot. Det var ikke særlig imponerende. Ah. Team jumping. Time to team jump the jump the team. Use team jump to reach the last darkness egg. During a team jump, your heroes are free to move around while in the air. Just be aware of the timer. Gather your heroes close to perform a team jump by standing still next to another hero. You can reveal their maximum team jump distance. Okay, when a hero enters the shoe icon, the letter will be highlighted as well. Jeg tror, jeg skal læse det igen, fordi jeg ved, jeg kommer til at glemme det. When a hero enters into another hero's area of movement, this area will be highlighted yellow. Okay, på den måde.
Jeg tror altid sådan, jeg har styr på det, fordi de gør det sådan børnevældigt sig selv. Jeg kan finde ud af det, men så snart jeg så skal gøre tingene, så står jeg sådan, vent, hvordan... Se, der var gul der lige før. Det er lige præcis det, jeg mener. Sådan der. Teen jump. A. Jeg skal dog stadig lige kigge ned for at se, hvad for nogle knapper der er hvilke. Sådan her. Okay. Nice. Ham det sidste, jeg kan bare se på. Hans brødre bliver dræbt, og nu er det hans tur. Husk nu, vi er the good guys. Åh nej, du har smadret mine æg. Undskyld, store... Og jeg glemte, hvad den slags fisk hedder. Sorry fucking alle dine æg. Det lyder meget. Og der er flere de guys nu. Men hvor er vi nu henne? Og nu fordi magien ikke er der, så er vores våben virker. Ja. En skal ikke til gengæld, men okay. Så hvad er den der tisbag tingest? Og hvor kom den fra? Hvorfor stoler vi på den? Og hvorfor hjælper den os? Altså, jeg synes kun, jeg er fuld af spørgsmål. Mario spiller ikke for mig. Defeat all the rabbits. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg... Nå. Okay. Hvis du siger det. Oh. Det er derfor, vi skal take cover first, inden at we... Here we go! When an enemy is behind partial cover, you have 50% chance. Jeg kan lige, der står 50%, og så er vi siden af et lille skilt, hvor der står 50%. Det er tilfældet, at du ikke læste ordentligt. To hit them, percentages will appear along your intended line of fire. Some weapons can bypass partial cover to hit an enemy when they are behind them. Remember, after you shoot, your cannon move... you cannot move anymore during that turn, so be sure to take your cover first. Oh, yeah. Here we go! Hvordan fanden var det, jeg skød? Se det, det er rigtigt. Og jeg kan selvfølgelig skyde to gange med Mario. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg aldrig som sådan var fanget af Mario-spil. Altså mig og min bror, vi er opvokset med, Playstation. Som jeg vidste, at jeg har sagt et par gange, især i den her video. Så hvad hedder det, jeg har sådan, vi har sådan mere spillet sådan noget som Crash Bandicoot, eller Tekken, eller Tombi. Og så de demoer, som der kommer selvfølgelig. Med Mario, så er det sådan mere, hvis du har haft en Nintendo 64, for eksempel. Eller vi havde vist nok Mario på Game Boy, tror jeg. Super Mario World 2, tror jeg, eller noget den du også. Det er sådan det eneste Mario, som sådan, jeg er opvokset med. Men det er lidt spøjs, hvordan det hedder det, at... skal vi dræbe ham først? Vi dræber bare ham her. Sådan hele Mario-verden i sig selv. Min dude, sådan Michael for eksempel, han er sådan super meget ind til Mario. Og vent, kan jeg godt ramme? Det kan jeg måske godt. Finish in, kill, slow motion, hardcore. Jeg når ikke rigtig at snakke særlig meget, fordi der sker noget hele tiden. Er det bare næste bane nu? Det tror jeg. Men nej, Michael han er meget mere ind i Mario-spillene og så videre, end jeg er. Jeg har ikke noget problem med Mario, men det er sådan... Det er lidt ligesom med Sonic, for eksempel. Det er, jeg kan ikke... Jeg kan vel forstå, at folk er fans af det, men jeg kan ikke forstå, hvorfor folk er så meget fans af det. Og med Mario-spillene, jeg synes mange af dem sådan meget ligner hinanden lidt, på en måde. Men jeg tror, det er, fordi jeg aldrig sådan, har været så meget inde i dem. Hvert Mario-spil har sådan sin ting. Mario Odyssey er det der med hattene, for eksempel, og... Der er det andet Mario-spil med... med kattene og alt sådan noget tingestværk, men ellers så... Det er meget det samme, synes jeg. Men det er bare mig, der sidder og hater. Crash Bandicoot-spillene er sgu også meget det samme, og det har jeg ikke noget problem med, så... Nå, nu har vi fået Goombas på banen lige pludselig. Og de er iblandt os. Så det kommer til at gå... smooth. That vicious, horrible monster is Cursor. We barely escaped it. Now it won't stop chasing us. This cursor is well out of range. The energy readings I'm picking up from it
are beyond my ability to measure. Hvorfor snakker han? I can't help. I can give Mario the ability to power up his attacks. It'll even have the same effect on his friends. We'll take all the help we can get. Mario, be sure to see what this new ability of yours can do. Speaking of abilities, remember that both of you have your signature techniques at your disposal. I have a feeling you're going to need them. Our signature ability. Here we go! Now that you can choose between attacks, and sparks, remember that each hero has 2 action points per turn. Okay, don't forget about dash. Deep movements abilities do not consume action points, but they are their own counters. Så det er vel dem, vi skal bruge på Goombas, kunne jeg forestille mig. To reach a better position, remember that you can use the team jump. It's a movement ability that does not consume action points, but they have their own counters. Okay. Det er her, der begynder at gå der strategi i den nu. Så hvis jeg dasher her af, okay. Sådan der. Killing streak. Og så kan jeg move herover. Og så vel egentlig bare skyde ham, tror jeg. Skal jeg skyde ham og så ham den anden, eller skal jeg bare dræbe ham her? Jeg kommer ikke til at dræbe ham helt til gengæld. Ups, nej. Nå, det er måske... Okay. Var det A-klikket? Det var A-klikket. Okay, så ham jeg skyder på først, og så ham her bagefter, tænker jeg. Nå. Nej, okay, sådan der. Nej, jeg ramte ikke engang ham den første. Ah, Kristus. Nå. Rabbit Peach, nu er det din tur til at prøve at gøre dit bedste. Og jeg kan hoppe det over. Kan jeg ikke lige, kan du ikke lige give mig et boost, Mario? Så flyver vi lige herover. Sådan der, så er lidt bedre reach omkring her. Og så... Ja, så skyder jeg bare mod dig. Sådan der. Men kan jeg mere? Og det kan jeg måske. Se, der er den der liv en der. Men den har jeg ikke. Men kan jeg gøre med hende her, og så give den til Mario, måske? Åh, ja, det kan jeg faktisk. Heal. Jeg kommer med mine Sailor Moon healing powers, åbenbart. Jamen, så er der vist ikke mere, jeg kan gøre. Jo, det er der sgu mere, jeg kan gøre, åbenbart. Det er det, han sagde i starten. Jeg havde 2. Hero Sight. Folkens, jeg skal lige lære det at kende først. Åh, det er et boost, men jeg har først fået den. Åh, dog. Prøv lige, jeg har aldrig været særlig god til de her strategispil. Jeg tror også, det er derfor, det er ligesom med Mario og Sonic og så videre. Så Final Fantasy var heller aldrig ligesom sådan noget, jeg var fanget af. Så meget ligesom som alle de sådan har sagt sådan, åh, det er bare verdens spil. Final Fantasy 7, det er bare verdens bedste spil. Det er bare fucking et genistreg. Det er bare genius og så videre. Og det eneste, jeg ser, det er bare de der sådan turn-based moments der. Som ikke rigtig som sådan fik mig til at overføre. Og lad os lige gøre det af med ham her. 100%. Ja, moin. Nej, ikke moin. Nå. Hvad så med... Turbocharge. Ja, lad os give det til dig. Så hun vel får sådan bedre kræfter. Sådan, så hendes angreb kommer til at spark maksimalt røv. Lad os se, om det sparker røv. Critical, yeah! Det er vist det sidste, jeg kunne gøre. Tror jeg. Der er den der i midten der, men... Den virker som sådan sikkert. Okay, lad os end turn. Se, når den siger sådan noget som det her, do you wish to pass the turn? Det virker som om, jeg er i gang med at gøre noget dumt, men jeg kan ikke rigtig se, hvad mere jeg kan gøre. Der er den der grønne der i midten, men det er sådan lidt det, så I guess, jo, jeg passer mit turn. Nu kommer de tættere på.
De nok angreb bare til gengæld. Oho! Han lavede sig mega lige pludselig. Og Mario tager bare alle slagene simpelthen. De har ikke lyst til at angribe en pige, åbenbart. Det er da lidt kønsdiskriminerende, er det ikke? Yeah. Mario, kan du gøre noget? Nope. Åbenbart de der sådan supercharger osv. har jeg kun én af. Tror jeg. Okay, lad os... Critical! It has been real. Alt det her, det er da super realistisk. Og så Mario, du kan... Og jeg kan ikke rigtig... Jeg ved ikke, om jeg kan nå ham. Og jeg tør ikke rigtig som sådan... Jeg ved ikke, om jeg kan ramme ham sådan, med mindre at jeg... Jeg kan ikke hoppe op på den her, kan jeg vel? Nej, det kan jeg ikke. Og jeg har masser af liv, ærligt talt. Okay, lad os bare... Jeg er sikker på, at jeg gør noget forkert. Ja, lad os se, hvad der sker. Så nu kan vi ramme næste gang i det mindste, men... Yeah. Og jeg ved bare, at der er folk i kommentarsporet på den her video, som der er sådan... Åh, Jens, du skulle have gjort det, eller dit angreb gør det. Altså folk, som der rent faktisk har brugt tid på det her spil. Mens jeg har sådan spillet det for første gang nu. Nå. Do you feel lucky, punk? Åbenbart ikke. Battle cleared. Og det var måske sådan vores første battle, fordi nu viser den sådan vores XP-points og således. Godt lavet. Play igen. Nej, jeg vil gerne fortsætte videre. Det er sgu da egentlig fint nok, det her, synes jeg. Var det godt, at jeg synes det? Åh nej, hvad sker der? Åh, det er loading-animationen, der kommer. Og det er vores rabbit-venner. Yay. Hvor fanden har I været? Nej. Det er okay. Og vi giver dem verdens største skideball. Er I klar over, hvad fanden vi lige har været ude for? De har endda deres egen Roomba. It is fortunate that you are unharmed. Your safety is critical to our mission. Og hun snakker også. Jeg hader, hvordan ligesom, at der er nogen... Altså, Roombaerne, de snakker, mens at os selv, vi sådan skal... Hey, hello. Remember me? The entity who created you? I'm alive too. Also fortuitous, but with a critical success factor that is lower in comparison by 31.732193%. Aha. Forgive Jeannie here for her arrogance, everyone. As the ship's new artificial intelligence, she just became self-aware yesterday. Obviously, I have a lot more testing to do, but seeing as how we're an emergency situation here, I... Oh. Hey, little fella. Gud, jeg troede, han også skulle til at snakke. Jeg tænkte sådan, hvorfor snakker folk på random tidspunkter? Hey, little fella, aren't you sparkly? Did you come on board with Mario? Interesting. It appears that this creature is equal parts rabid and Luma. It contains a massive amount of harnessable energy as a result. Så lad os blende ham op og lad os lave energidrik ud af ham. Them scattered throughout the galaxy, though without more data, the exact number cannot be determined. Huh. Hvis vi nu parer dem, så får vi en super rabbit. Se, nu skal jeg læse igen. How could this has happened? Rosalina would never have allowed this. Men fanden Rosalina nu? Er hun sådan... Luigi's prinsesse? Mama, she's in trouble because of Cursa. Please help her. Please. Oh no, Rosalina. Something terrible must have happened. Cursa is conquering the galaxy using a corruptive energy called Darkmess. Darkmess. I can pinpoint the epicenter of this activity, Cursa's stronghold. It will take our ship an eternity to travel the distance between our current location and the stronghold. However, using a purified form of Darkmess energy, we could create a series of warp tunnels that would make such travel almost instantaneous. Det er ikke godt.
Bill Nye vandt. Just what I was about to suggest to our friend here. What do we call your kind? Aha! How about rabid lumas? Sparks! Really? Because objectively speaking, I think rabid lumas is kind of perfect, no? Bleh! Jeg skal dem tissebæger. It stinks! Det gør tissebæger også, men okay. The closest planet within range is Beacon Beach. The dark mess has already spread there. Not enough data to define the level of danger. Dark mess. Please, Genie, adventure may be new to you, but not to us. I expect the level of difficulty of this mission to be... Åh oh, nej, så kan jeg vælge sådan en sværdesgrad. Relax, jeg har ikke overskud til... Regardless, with the rabid lumas behind us, the rocky road ahead will be made just a little smoother. I believe nice. The consensus was sparks. Jeg kan godt lide, hvordan ham der rumbaen, han faktisk skifter farver. Og jeg sidder og tænker på, der findes de der sådan mood rings, der skifter farver ud fra dit humør. Gav videre om sådan, han føler sig grøn lige nu, som betyder, jeg føler mig som græs, eller... Ja, men det bliver det ikke. What matters is we have the help. Listen, now that Cursor knows they're with us, I bet it will never bother us again. Måske er det netop derfor, hun er efter os. Hvor er mine sparkser? Det er jo Mario, der har stjålet dem. I need the energy for those creatures. Of those creatures. Bring them to me. Yes, Teen Titans go. Ahaha! Jeg tror, hun skal til at grine eller sådan et eller andet. Nice. Okay. Så, Mattis, så det, der er på vores kronenslot, hvad det hedder? Vores, oh fuck, landet, det er da godt nok set bedre dag. Er det vores hjem, som det var før? Nu er alting bare nederen. Nederen? Jeg ved ikke, hvorfor det skulle siges på den måde. Åh, gud. Hey, vi har en Back to the Future-reference, tror jeg nok, det var. Flux Capacitor, tror jeg nok, den hedder. Og Mara og sådan... I har da godt nok været dårligt til at vande mine planter. Ellers er det bare den der. My mustache will have something to say about this. Åh nej, en vaffel. Åh nej. Nå, det er cardboard. Det er pap. Okay. Out! If you hear to... Oh, jeg forstår det nu. Ligesom man hører sådan... Der er nogle af dem, der siger sådan, man hører de første par sætninger i en eller anden stemme. Sådan, så man får en idé om sådan, hvordan deres stemme lyder eller sådan noget. Så... Out, out, out! If you're here to cause trouble, we're all... at our limit already. Put that away. We're heroes, not unruly tourists. Men hvorfor skal han så have hele stemmen? Eller... Heroes? You mean like the put yourself in serious danger to help total strangers kind of heroes? Bingo, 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 baby. Angie's got a prayer. Haha. I got some minor problems I could use help with. See that thing in our lighthouse? Ja, den der medusa din eller noget tingest. Ja, fremmede mennesker kan ikke lige tage af den. Bare sådan, ja. The sun disappeared the second it showed up and snuffled out our lighthouse signal fire. That thing is a dark mess tentacle. By eliminating it, not only can we reverse its ill effects on the weather, men? But we can purify its dark mess energy and use it to create a warp tunnel to our next destination. Ah. Det går så småt op for mig, jeg tror ikke, det her er vores hjem. Any and all dark mess puddles. They won't yield purified darkness energy, but they are still a threat. Eradicate any darkness puddles. Okay. Så folk der sker. Also. Can you stop by the village first? It's under siege by a horrible menace. Been meaning to get on it for a while. Hvad stopper dem fra at... Augie's request is compatible with our mission. I have detected a spark in the village as well.
We should make contact. Hmm. Så vi skal også hjælpe de der mennesker ud fra deres hus, åbenbart. Spark? Spark? That's what you call those little starship critters? Sigh. They could have done both of us a favor and stayed home, too. Well, oh. Well, the village sounds like a two-hero job, not including myself, of course. Så de der TCB nogen, de det er lidt trist, jeg har valgt at kalde dem dem, fordi bare fordi den første var gul, det er sådan, det lyder sådan lidt racistisk. Sådan min første encounter med en af deres slags, sådan nu dømmer jeg resten af dem på grund af anyway, hvad hedder det? Så åbenbart ligesom de er flygtet fra hende der, den onde ting at tænke, ikke kun for sådan at altså til vores land eller planet eller whatever, men også sådan alle andre steder simpelthen. Let's get it over with before my nanodials start to rust. Who's with me? Også åbenbart. Vi er blevet sådan space police eller en grund. New main quest unlocked. You just unlocked your first quest. Let's check them on our map. På den der. Here is the next step for our main quest. To check all available quests, press X at any time and open your quest log. Press X. Save Beacon Town. Så det er vel bare hele byen, I guess. Save Beacon Town. Ark of Darkness. The bottom rung of darkness. Det er vel så de der klatter, der hister her, kunne jeg forestille mig. Og så in deep water, save Beacon Town. Det er vel så, okay, det er vel så quest død måske, og så de andre, det er så side quests. Det kunne jeg forestille mig. Beacon Beach Secrets, Secret Zone. I gud, der er sådan nudiststrand, åbenbart. The darkness outside the lighthouse. Og the Goomba with the pot on its head. Den kan jeg meget godt lide. Og så selve lighthouse, men det er der åbenbart ikke noget quest på. Okay, og vi er map teleport. Det er vel så her, hvor man så kan teleport til andre steder, når jeg unlocker sådan nye ting og så videre. Det er vel så her, hvor vi er. Sejt. Må jeg godt gå rundt nu? Multiple weapon skins obtained. You just obtained your first weapon skin. Open the weapon skin page to check it out and equip it. Nice. Skal jeg sælge det på nettet for en eller anden 12-årig til at bruge sin lompenge på det? Press ned to open the team heal page. And heal your entire part. Hvorfor telefon? Sorry, det er min telefon. To open the team heal page and heal your entire party in exchange for a few coins, of course. Nu var jeg distraheret. Press down to open the team heal page. Heal your entire party in exchange for a few coins. Okay, på den måde. This is a service offered by Sailbots, the merchant. So visit him to also have some very interesting items to sell. Så kan man opgradere sine ting og så videre. Går jeg ud fra, i hvert fald. Og nu fik jeg alle med Ubisoft Connect. Godt at se, at de altid er around. Cool! Så kan man roam her. Der er det igen ligesom sådan de her steder her, hvor det er sådan, det er sådan stadig lidt Mario-værk, hvor jeg kan sådan rende rundt og tjekke ting ud i forskellige sådan verdener, som der er. Og så ting som det her, man vel kan unlock. Og hvad kan du gøre? Hej, lille ven. Nå, farvel, lille ven. Og der er en anden rabbit derovre. Den er min ven, er den ikke? Kan jeg bruge dig til et eller andet? Ved du ikke? Eller den er bare meget glad for den der sten. Men folkens, jeg tror lige bare, jeg vil stoppe den video her. Tusind tak, fordi I så med. Og tusind tak til Ubisoft Nordic for at have sendt mig det her spil, så jeg kunne prøve det af. Like også gerne den her video, hvis I gerne vil have mig til at spille det noget mere. Hvis jeg skal lave en video mere med det, eller hvis jeg skal fortsætte videre med det. Hvis I synes, det er nogenlunde interessant. Hvis I er fans af Mario. Eller hvis I vil have, at jeg skal... hvis I føler, at jeg ikke har oplevet det her spil nok. Så... Ja, så like eller kommenter eller whatever, hvis I have, at jeg skal spille noget mere. Så i hvert fald, vi ses næste gang. Følg med på kanalen, for jeg kommer til at spille masse mere weirds og andre forskellige ting. Og så ses vi alle sammen igen næste gang. Minus!